skal have fundet ud af, om det bliver AGF eller OB, der fortsat skal spille med i kampen om Europa League-pladser, eller hvilket af holdene, der skal lidt tidligt på sommerferien i forhold til de andre hold. Det blev 0-0 i Aarhus sidst, de mødtes der, og 0-1 i Odense. Ja. Så hvis den historik skal stå for troende, så kan vi tro på en målfærdig kamp. Eller hvad? Ja, det er jo så det, men det har bare set voldsomt målrigt ud, hver gang OB har været på, i hvert fald på udebane i de seneste lange mange. Jeg har jo AGF i Silkeborg i sidste uge, fordi... Jeg går helt amok lige pludselig, så... Jeg synes, det er... Altså, jeg tænker, det må være, fordi man aldrig rigtig stoler på, hvor man har AGF, at du er helt oppe i 2,5 på hjemmesejren. Og jeg synes, det er så højt, at det også er yderst fristende at nøjes med en draw no bets. På AGF, så vinder AGF, så er der også 1,80, er der slutter den så uafgjort. Som første gang OB var på besøg her, så får du indskud og retur. Fordi jeg synes, det er svært at finde et argument for OB, når nu kampen er vurderet så lige som den er på oddset. De har 2 sejre i 21 udkampe. De seneste 9 kampe på fremmed græs har givet 6 nederlag. Og som du siger, mødte AGF 2 gange i den her sæson og ikke scoret mod dem. Jeg tager ikke udelukke krydset, fordi det kan være en forsigtig åbningsduel. Jamen, det er også sådan, jeg har det sådan lidt, jeg tror godt, at det kan give en anden lille smule andet, fordi det er lidt en bonus for de her hold for nederlagsspil. Den, som ender med at så slut som vinder af det hele og får lov at spille mod, bliver familien Nordsjælland, som det hedder lige nu, i den øverste del af tabellen. Men jeg tror også, det bliver lidt forsigtigt, fordi man tænker, at det kunne lige være meget sjovt, du ved, lige at få de der ekstra kampe. Det tænker jeg da. Så jeg er gået på det der spil, der hedder begge hold scorer nej. Begge hold score? Nej. Ja. Som sagt, 0-0 og 0-1 i de første. OB har det svært på udebane, så... Ja, og AGF har vundet den der udekamp tidligere i OB, så de ved godt, at de kan tage til Odense og afgøre det her, selv hvis det skulle slutte uafgjort i den første kamp. Lige præcis. Så det er så spillet for mig. Jeg tror ikke, vi får begge hold på 12, måske ingen af dem. Og dit spil, det kigger på AGF, dog med en lille gardering, ikke? Lille gardering undervejs. AGF er altså mod OB.